Så er der altså race day endnu en gang. I dag der løber jeg Copenhagen Marathon. Jeg ved ikke hvorfor jeg sagde det på den måde, men i hvert fald, vi skulle ind og løbe Københavns Marathon. Alle tingene ligger klar. Sko, singlet, shorts, alle mine gels, jeg skal indtage. Og så hernede, der ligger mine piller deri, før start. Og nogle saltkapsler, jeg tager med ud på ruten. En lille ting, der er en lille smule nederen, jeg ved ikke, om man kan høre det. Det er, at jeg er vågnet op og har sygt ondt i halsen. Jeg har haft det de sidste 2 dage, men jeg gider ikke at jinx noget og gå ud og sige, at jeg er syg og det ene og det andet. Så jeg har lidt ondt i halsen, men jeg håber, at lige så straks jeg får et nummer på maven, jamen så siger det bare, fjum. Det skete jo også før Berlin, og jeg løb jo sidste års PR i Berlin med sygdom i kroppen, så jeg tænker godt, det kan lade sig gøre igen. Så nu skal vi altså bare derindad mod København, så vi kan komme til start. Dog lige inden vi skal afsted, så skal jeg lige have luftet meget lidt. Men altså, det her vejr, det er perfekt. Prøv at se. Det er super overskyet. Ingen vind. Og så tror jeg, det er 10 grader. Det skulle blive varmere, lige så straks solen kommer lidt mere frem, tror jeg også, den bryder lidt igennem. Men altså, det ville være fænomenalt, hvis det her det holdt. Det ville jeg absolut have intet imod, tværtimod. Det må egentlig også gerne støvregne for den sags skyld og blive lidt koldere. Vi har fundet en af de gyldne hoveder, var jeg ved at sige. Det er Hasse. Nu mangler vi bare Troels, men Troels han er ligesom, når vi er ude at løbe, gået et godt stykke i forvejen. Så ham møder vi lige dernede. Og det er også ret vildt. Der er, jeg ved ikke, hvor mange løbere i togene og generelt bare på gaderne, så det er sgu meget hyggeligt. Simpelthen kommet herind, og Troels han skulle stå henne ved den scene, der er lige der ved toppen af vandflasken. Og så skulle der være et eller andet skilt, hvor der stod Elite på. Vi har lige købt nogle vand, fordi at den vandflaske, jeg har taget med Carver Race, den glemmer jeg selvfølgelig på cyklen. Hvilket er en lidt rookie mistake, men ja, alt skal jo ikke være helt perfekt. Det er heller ikke sjovt. I klar, Hasse? Ja. Semi? Hvad synes vi har været? Det er godt. Ja. Ja, det skal bare fortsætte med at være sådan her. Så er han jo! Hej Troels, og der er en vand til dig der. Tak. Øj, det er nippelplaster! Stærkt! Så er det helt store spørgsmål faktisk bare, hvor lang køen er til toiletterne. Det plejer at være det største problem, og pt. Så kommer det ikke til at ske, fordi køen starter her. Det her, det er altså køen, og de eneste toiletter, der er, det er dem, der går derfra. Og dertil. Jeg er endnu en gang dybt skuffet over, at man ikke kan finde ud af at booke toiletter nok. Det er simpelthen latterligt, at man skal være 12.000 mennesker. Og ja, hvor mange kan der være? Ja, det ved jeg ikke. 30 toiletter max. Så klæder pigerne om simpelthen derovre. Så er vi simpelthen, omklædt. Troels han rocker jo blå, og jeg er orange, fordi så matcher det lidt med skoene dernede. Og Hasse, han er... Han er ude at pisse i en busk. Altså, jeg synes virkelig, det er vildt, at der kan være så mange tilmeldinger. Og så lidt toiletter. Altså, der er kun den række her. Der er ikke andet. Det er lidt irriterende, fordi man ender også med at stå og blive lidt stresset over, at man skal derud, og du har kun et forsøg nærmest. Altså, det er sådan lidt... Og der kommer han. Og Hasse er så ikke klædt om, fordi det er ikke den der, han skal løbe, for så falder han altså om i af varme hedeslag. Der er lige gået en lille smule kaos i forbindelse med de her toiletbesøg, fordi jeg har stadig min taske. Så nu fik jeg englænderne bag mig til lige at reservere min plads, aflevere min taske. Problemet med det er, at jeg skal lægge min telefon nu, og jeg har taget mine koffeinpiller her 20 minutter før, det er så 5 minutter siden. Har min gels i lommen, tager en gels nu her på vej tilbage, tager en lille tår vand, og så er jeg altså klar, ready to go. Og så tror jeg bare, at... Måske der er lidt video, jeg ved ikke om der er nogen, der får filmet noget, men ellers så ses vi om forhåbentlig 42 km. Vi ses.
det var sgu lidt af et shitshow for 30 km. Jeg har nogle kramper i benene, der sætter lidt en stopper for noget som helst. Men super fedt løb. Nu er sandhedens time, fordi jeg kunne godt mærke, at min sko den sad og gnadede lidt. Så nu ser vi lige, hvad status er hernede. Første fod, coming up. Og en lille smule rødt. Lad os se den anden fod her. Nej, hvad fanden? Er jeg sluppet? Nej, okay. Der er en helt smadret lille tog der. Det regner jeg også med, der er herovre. Ja, ja. To kæmpe, kæmpe vabler. Og man kan sige, at det kan næsten ikke undgås. Det gælder om også at holde kroppen kølet, så man løber over ind og kaster vand på, så det betyder bare våde sko. Og der er ligesom ikke rigtigt sted, alt det her væske, det kan komme, så man får lidt rynket tær, og det giver altså vabler. Jo, men that's the game. Vi kom igennem, det var det vigtigste. Og jeg har endnu en gang fået bekræftet, at jeg skal ikke løbe et maraton nogensinde igen. Det er simpelthen, der er for meget, der kan gå galt og overladt til tilfældighederne, synes jeg. Så man kan ikke rigtig være sur, når vejret er så godt. Nu skal jeg op og finde mor og Kirstine. Jeg var faktisk lidt i tvivl om, vi havde fået en blå negl, men det har jeg også. Jeg kan godt mærke det på store toren. Prøv at se her. Den ser helt syg ud, og den er også meget, meget øm. Så den falder nok af i løbet af de næste par dage. Kom så, Truls! Kom så, Truls! Slut spurt! Kom så! Hvad så? Det var godt, du gad at komme og hente. Ja, ja. Og kæft, jeg siger dig, at jeg fik en hård krampe, mand. Jeg har en video af dem. Har du det? Ja. Må jeg se den? Jeg ligger lige og slapper af. Troels, han er lige kommet i mål i 3.10. Og Bjarke kommer lige om lidt. Jeg tror faktisk, jeg kan se ham, hvis jeg gør sådan her. Nej, han er der ikke nu, men han kommer lige om lidt. Jeg lægger lige at strække ud benene, det er de der satans kamper. Går der altså kun 8 minutter, og så kommer Hasse i mål, og han har bare nailet hans tempo spot on. 5.44, så det bliver spændende at se, hvilken tid han kommer ind i. Han vil jo gerne under 4 timer, og det ligner det også lidt, han kommer. Så nu skal han bare holde den hjem. Så fandt jeg Troels, og hans præcise tid, den blev... Jeg skal lige passe på, fordi jeg kolder dit hoved af. 3 timer, 10 minutter og 40 sekunder. Man vil jo godt have været nede på 3 timer og ting. Jeg synes det er godkendt. Nu skal vi lige have fundet Hasse, og så han er lige kommet ind. Han har lige været nede og gå lidt, men han havde også problemer med en læg inden. Men stadig vildt han gennemfører. Det er Hasses første maraton. Nu er Troels og jeg på vej ned for lige at finde Hasse, og vi skal lige se, hvordan han går, om han har maratonben. Mine ben, de begyndte at komme så lidt efter de kramper, de har fået sig. Så det nu går jeg faktisk 100% normalt igen. Det er ret rart. Det var lidt irriterende. Det var primært min læge, faktisk. Men i hvert fald, nu finder vi lige Hasse. Han har nummer 8.339, så, eller 36, det finder vi ud af. Men det er i hvert fald samme bod, vi skal hen til. Læggen, eller hvad var det, kramperne? Ja, og dig. Jeg fik den jo også. Jeg gik jo død ved 30 også med kramper. Den er godkendt alligevel. Alle ved, at når man har været ude og lave et race, så det vigtigste, det er at få en masse kulhydrater efter. Og det betyder altså, at vi skal have en pizza. Jeg er ikke helt sulten, så det bliver en margarita. Det er nok den kedeligste pizza i verden. Men jeg tror, det er det eneste, jeg kan få ned lige nu. Så det sagde Alex også med det samme. Så skal du have sådan en? Ja, så får jeg spist en slice måske. Og det er fremskridt. Jeg fik spist op, og det er super godt. Jeg havde eddermame kvalme, men altså, kroppen mangler kulhydrater og protein, så der er nok ikke helt vildt meget protein i den pizza. Når det bare var en margarita. Det har jeg aldrig fået før, men den var faktisk meget god. Det var også fordi, det var sådan en autentisk pizzeria. Jeg har lejet Oscar her, og planen er egentlig at cykle hjem, bare lige for at få benene i gang. Så det bliver meget, meget langsomt, men det bliver også godt forhåbentlig, så skal jeg hjem og have en lur. Med det samme. Det er i hvert fald en god, rolig tur hjem. Jeg kan slet ikke træde i pedalerne, jeg kører lige nu i anden gear. Så det kommer nok til at tage en time. Så er jeg lige stillet Oscar, og det tog mig 39 minutter at cykle 7 km. Så ligger Kirstine og jeg bare i sengen og slapper af. Jeg er kommet hjem, og min officielle tid, eller det vidste de jo godt, fordi det sidste video, det var da jeg satte Oscar min cykel. Min officielle tid bliver 2.47.29, mener jeg nok, men i hvert fald 2.47. Og det er okay. Jeg skal i hvert fald aldrig løbe et maraton igen. Så tusind tak til alle jer, der gad at komme ud og hæppe. Og det er nogle gange det, der gør det til knald eller fald. Så tusind tak for det. Husk selvfølgelig like videoen, subscribe til kanalen, og så ses vi i næste video. Hej.